Jeg hedder Mathias, jeg læser idræt på 3. semester her på Aalborg Universitet. Jeg har valgt at læse idræt, fordi idræt generelt og sport interesserer mig virkelig meget, og det giver mig en mulighed for at lave forandringer i menneskers fysiske og mentale sundhed. Jeg bruger idræt rigtig meget i min fritid, hvor jeg arbejder som håndboldtræner. Her prøver jeg at se, om jeg kan ændre mine spilleres fysiske formåen, men også samtidig sætter fokus på det her mentale sundhed, eller den her mentale del, der er omkring det at være holdspiller. Det bedste ved at studere på Aalborg Universitet, det er den kobling, der er mellem teori og praksis. Vi starter altid vores undervisning op i teorilokalet, hvor vi ligesom gennemgår teorien i dybden, og så går vi ned i hallen og afprøver teorien på vores egen krop. Det giver en meget bedre forståelse for det, man lige har siddet og lavet. Det er helt vildt spændende at arbejde med idræt i et samfundsmæssigt perspektiv. Idræt kan være med til at samle folk og styrke relationer. Idræt er så meget mere end bare motion og bevægelse. Jeg hedder Mathias, jeg læser idræt på Aalborg Universitet.